Vi måste göra det. Vi måste också äta. Det er rigtigt. Men det er også. Altså. Ja, skulle man starte med en... Man skulle jo nok lige starte med en sildemad. Det er jo der, jeg gik. Det er nok der, skoen trykker. Det tror jeg. Tyler, this is salmon smoked from Bornholm, which Jane brought back from Bornholm. It's so good. So, Bornholm. It's so real. It's kind of real. Is this pork, pork as well from Bornholm? No. Netto. Kører lige global style der. Ja, det gør man da. Total. Ej, hvor er det godt. Hvor fint. Amen, altså. Amen i kirken. Ja, det synes jeg da. Ja, okay. Fordi ungdom holder fest deroppe, og så kan vi crashe deres fest senere. Ej. Skål. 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 Ja. Skål. Skål. Så vi er jo bare herhjemme. Ja, ja, det er sgu da fedt. Ja, det er hyggeligt. Ja, det er pisse fedt. Og Majken kommer også nogle gode herovre. Ja. Hyggeligt. Det er meget fedt, det der med, at så kan man gå i byen hjemme med sig selv, ikke? Jamen, det er det. Og hænge ud med alle mulige og sådan noget. Så hun skal feste, måske for... Hun kommer alene, så det er bare... Ja. Men jeg sagde, at hun ikke ville komme tidligere, men det ville hun så ikke. Det er kun et godt spørgsmål. Jeg kan finde til bingo. Vi skal spille bingo. Ja, vi skal nå. Så nu har jeg ordet. Ah, fedt. Er det rigtigt? Og så laver vi popcorn. Hvad er det, den der, der filmer? Det er den der, der filmer. Nej, okay, så er det jo... Det er den der, det er den der lille fidus. Du er der dokumenteret. Og prøv at kigge op i loftet. Ej, hvor ser det sjovt. Men det er jo lidt uforståeligt, det der med... Ja, selvfølgelig gør den sådan, når jeg tager den op i loftet nu, ikke? Nå, ja, okay. Ja, det er det. Ja, okay. Det er så. Dårligt. Ja. Så den ikke hopper ned. Put den ned i bukserne. Ja. Hedder det det? Ja, det er det. Det er det. Det kan jeg... Det kan jeg... Prøv at se, den der app, den har. Det er så crazy. Ja, så kan du se det på telefonen. Og hele hånden. Okay. Er det rigtigt? Det er så mærkeligt. Og så kan du få også nogle briller. Så hvis man filmer det, så kan du sætte din telefon op i et par briller på, altså sådan her. Og så kan du kigge rundt. Altså så kan du, så er det som om du er her, og du kan kigge hele vejen rundt. Hvis du drejer rundt, så ser du de der briller på. Altså når du står der og drejer rundt. Og så er det filmet. Og så sidder vi og siger det. Nu sidder vi og siger det her blåre over. Og så kan man se i filmen. Vi siger det. Ja, man kan man se det? Det er så crazy. Det er så totalt også crazy. Så er det som om, man sidder midt i det hele i samtalen, og man kan selv bestemme, hvem man